min anbefaling er, at man går ind og ser det interview, der ligger på YouTube med Per Nørgård. Den danske komponist Per Nørgård, som er min farfar. Men som... det er ikke derfor, jeg anbefaler det. Det er fordi, det er et skidegodt interview mellem ham og Michael Bertelsen. Det er fra den 11. time, hvor Per taler om sine barndomstegninger. Han har lavet sådan nogle tegneserier. Og generelt hans ord om et så tidligt, altså hvad han er 12, da han laver de her tegninger. Han tager virkelig sit værd seriøst. Han tager sin kunst seriøst, og det, han har så mange guldkorn i det interview, at det vil jeg anbefale alle, der arbejder kreativt og arbejder med at skabe og fortælle historier om at se. For det får man bare sindssygt meget ud af.